Gør dig klar til en intens oplevelse. På denne rejse følger du Lucas på en vej, hvor hver eneste sving gemmer på et dystert mysterium. Kan han undslippe de kræfter, der jager ham? Gå ikke glip af et eneste sekund af denne spændende thriller. Abonner på kanalen nu og tryk på klokken for at få alle opdateringer om denne og andre skræmmende thrillers. Giv et like, hvis du elsker videoer fyldt med spænding og mystik. Del med dine venner og find ud af, hvad der lurer i mørket. Lucas havde altid nyt at køre om natten. Ensomheden på vejen gav ham en slags komfort, som han ikke kunne finde andre steder. Stilheden, kun afbrudt af motorens summen og de bløde dæk mod asfalten, gav ham tid til at tænke og slippe væk fra sine daglige problemer. Men den aften var der noget anderledes. Han kunne ikke slippe af med den mærkelige fornemmelse af, at noget var galt. Uret på bilens instrumentbræt viste 23:45. Den fulde måne oplyste vejen foran ham med et sølvfarvet skær, der skabte mørke skygger mellem træerne. Lucas kørte alene på en øde landevej i det indre af landet, en genvej, han kendte godt. Den snoede vej skar gennem tætte skove og bjerge, uden tegn på liv i kilometer. Det var en rute, han havde taget mange gange før, men den aften virkede hver kurve mørkere, mere truende. Temperaturen faldt hurtigt, og vinden begyndte at ruske i træerne langs vejen. Lucas skruede op for bilens varmeapparat og trak sin jakke tættere omkring sig i et forsøg på at holde varme. I radioen spillede en gammel sang lavt, men det svage signal fik transmissionen til at hakke af og til, hvilket skabte en ubehagelig stemning. Han forsøgte at ignorere de små interferenslyde og fokuserede på vejen, holdt øje med den hvide linje, der skar gennem asfalten. Men langsomt begyndte en ubehagelig følelse at tage over. For hver kilometer, han kørte, havde Lucas en klar fornemmelse af, at noget bevægede sig i skyggerne mellem træerne, noget han ikke kunne identificere. Lyskejlerne fra forlygterne oplyste kun en lille del af vejen foran, og resten var indhyllet i tæt og undertrykkende mørke. Det var som om, selve vejen forsøgte at skjule noget for hans blik, noget han ikke skulle se. Lucas' hjerte begyndte at banke hurtigere. Han kiggede i bakspejlet, i håb om at kunne ryste følelsen af at blive overvåget af sig, men der var intet bag ham. Kun nattens tomhed, månens fjerne lys og motorens stille summen. Men selv uden at kunne se noget, blev følelsen ved, som om en usynlig tilstedeværelse fulgte ham tæt, iagttog hver eneste af hans bevægelser. Han forsøgte at skubbe tankerne væk, skyllede det på trætheden og ensomheden i rejsen som årsagen til hans paranoia. Jeg overdriver, mumlede han til sig selv. Det er bare min fantasi, der spiller mig et pus. Men vejen virkede, som om den havde sit eget liv. Træernes skygger strakte sig som lange fingre og forsøgte at gribe fat i bilen. Og så begyndte radioen at knitre. Lyden var blid til at begynde med, men blev hurtigt intens og fyldte bilen med en skinger og foruroligende brummen. Lucas justerede volumen i et forsøg på at finde en anden station, men forstyrrelsen fortsatte. Forvrængede stemmer genlød inde i bilen, brudstykker af hvisken, som han ikke kunne forstå. Hvad i alverden er det, tænkte han nu bekymret. Han slukkede radioen, men brummelyden fortsatte i et par sekunder, som om stemmerne kom inde fra selve bilen. Med hjertet bankende hurtigt tog Lucas en dyb indånding og holdt sine øjne på vejen. Han ville ikke indrømme det, men spændingen var begyndt at få overtaget. Forlygternes lys fangede træerne ved siden af vejen og skabte skygger, der bevægede sig og dansede på en foruroligende måde. Hans instinkt fortalte ham, at noget var galt, men han tvang sig selv til at fortsætte, sikker på, at det blot var et spørgsmål om at komme igennem ubehaget. Pludselig dukkede en skikkelse op ved vejkanten. Den stod der, stille og helt ubevægelig i måneskær. Lucas' mave vendte sig. Hans sind kæmpede for at bearbejde, hvad hans øjne så. Skikkelsen var høj og slank, indhyllet i en slags mørk tåge, der syntes at strømme fra dens egen hud. Dens ansigt var delvist skjult i skygge, men Lucas kunne se øjnene, som skinnede med en overnaturlig intensitet. Hans instinkter skreg til ham, at han skulle standse, tjekke om personen havde brug for hjælp. Men noget var galt. Meget galt. Skikkelsen rørte sig ikke, gav intet tegn, men betragtede blot. Dens øjne, kolde og tomme, syntes at stirre lige ind i Lucas' sjæl og fryse ham fast til stedet.
Uden at tænke 2 gange trykkede han hårdt på speederen. Motoren brølede, da bilen satte farten op og kørte forbi skikkelsen ved vejkanten. Han kiggede hurtigt i bakspejlet, i håb om at se personen forsvinde ind i mørket, men til sin rædsel var skikkelsen der stadig urørlig med øjnene fast rettet mod ham. Lucas kunne ikke trække vejret ordentligt. Hans hjerte slog så hårdt, at han kunne høre det i sine ører. Han vidste, at han havde truffet den rigtige beslutning ved at fortsætte, men billedet af skikkelsen var stadig mejslet ind i hans sind. Hvem var den person? Hvad lavede de der, alene midt om natten? Vigtigere endnu, hvorfor havde han på fornemmelsen, at det ikke ville være sidste gang, han så dem? Lucas begyndte at køre med høj fart, i et forsøg på at efterlade den mystiske skikkelse, han havde set ved vejkanten. Han kunne ikke få billedet af de tomme, lysende øjne ud af hovedet. Hans krop var spændt, musklerne stive af frygt, som nægtede at forsvinde. Rattet føltes tungere i hans hænder, og vejen foran ham, selvom den var oplyst af forlygterne, syntes længere og længere, som om den strakte sig uendeligt. På den øde vej kastede træerne stadig deres forvrængede skygger over asfalten. Vinden tog til i styrke og hyldede uden for bilen, som om den hviskede mørke hemmeligheder til vinduerne. Lucas justerede bakspejlet flere gange, men der var ingen tegn på skikkelsen bag ham. Alligevel forsvandt ubehaget ikke. Noget ved den vej syntes at lege med ham, udfordre hans fornuft. Efter nogle minutter i absolut stilhed begyndte radioen at knitre igen. De forvrængede stemmer, han havde hørt før, vendte tilbage, men denne gang højere, som om de var tættere på. Lucas forsøgte at ignorere lyden, men det var umuligt. Ordene var uforståelige, men han kunne mærke en hastværk i dem, som om stemmerne forsøgte at advare ham om noget frygteligt. Det er ikke virkeligt, tænkte Lucas og forsøgte at bevare roen. Han slukkede radioen igen, men lyden fortsatte nu og rungede direkte fra bilens instrumentbræt. Det var, som om køretøjet selv var besat af en underlig energi. Han trykkede hårdere på speederen i håb om at slippe af med den kvælende følelse. Pludselig begyndte motoren at svigte. Lucas mærkede en kold gysning løbe ned ad ryggen. Bilen gav et voldsomt ryk og mistede kraft, som om noget forstyrrede dens funktion. Han så desperat på instrumentbrættet og bemærkede, hvordan lysene blinkede uregelmæssigt. Ikke nu, ikke her, mumlede han, mens han knudede rattet med begge hænder. Bilen stoppede endelig midt på vejen, forlygterne oplyste kun en lille del af mørket foran. Motoren hostede en sidste gang, før den forstummede helt. Lucas sad der, bag rattet, med hjertet bankende voldsomt i brystet. Han var fanget midt på en øde vej, midt om natten, med en mystisk skikkelse muligvis lurende i nærheden. Han tog en dyb indånding og besluttede at forsøge at holde hovedet koldt. Det er bare et mekanisk problem, sagde han til sig selv og forsøgte at tro på det. Jeg går ud, tjekker motoren og fikser det. Men før han overhovedet nåede at tænke på at åbne døren, var der noget, der fik ham til at stoppe. På den anden side af vinduet bevægede en skygge sig hurtigt mellem træerne. Han kunne knap nok se det, men han mærkede dens tilstedeværelse. Hans øjne udvidede sig, og han holdt vejret. Der er nogen derude, tænkte han, mens hans hjerte begyndte at slå hurtigere igen. Lucas ville ikke tro det, men noget bevægede sig helt sikkert uden for bilen. Pludselig gav en skingrende genlyd i bilen, som om kløer skrabede mod metallet. Lucas frøs, hans øjne opspilede af rædsel. Lyden kom fra taget af bilen, som om noget kravlede ovenpå. Han kunne ikke se, hvad det var, men vægten på bilen var ubestridelig. Den metalliske struktur knirkede under trykket, og frygten greb ham. Det kan ikke være virkeligt, gentog han, mens hans læber skælvede. Men lyden var der, uundgåelig, virkelig. Lucas vidste ikke, hvad han skulle gøre. At forlade bilen virkede som en dødsdom, men at blive inde med noget ukendt, der kravlede over den, var heller ikke en sikker mulighed. Sekunderne syntes at strække sig ud, mens han forsøgte at kontrollere sin vejrtrækning. Alt, hvad han kunne høre, var den dæmpede lyd af noget, der skrabede mod bilens tag og hans eget hjerte, der slog hårdt i brystet. Han kiggede på instrumentbrættet i håb om, at bilen pludselig ville starte igen, men lysene var slukkede, og motoren forblev tavs. Så faldt der igen en absolut stilhed. Vægten på taget forsvandt,
og lyden af skrabninger stoppede pludseligt. Lucas vidste ikke, om det var godt eller dårligt. Han ventede et par sekunder med ørerne rettet mod omgivelserne i håb om at opfange en anden lyd. Men der var ikke andet end vinden, der raslede i træerne omkring ham. Med en rystende hånd besluttede han endelig at forsøge at forlade bilen. Jeg må fikse det her. Jeg må væk herfra, tænkte han. Han rakte langsomt ud efter dørhåndtaget, mens hans øjne stadig var fikseret på vejen foran ham. Bilens indre føltes kvælende, som om al luften var blevet drænet. Han havde brug for plads til at trække vejret, brug for at føle, at han havde kontrol over situationen. Men så snart han begyndte at åbne døren, begyndte radioen at knitre igen. Denne gang var lyden ulideligt høj. Lucas skreg og smækkede døren i og låste sig inde igen. Lyden fra radioen lød som om, den skreg uforståelige ord, og han mærkede presset i brystet stige. Forlygterne begyndte at blinke febrilsk. Lucas' frygt forvandledes til ren panik. Han krympede sig i sædet og kiggede desperat rundt i bilen, i håb om, at noget eller nogen ville dukke op og afslutte denne rædsel. Det var da, han indså, at noget bevægede sig på bagsædet. Langsomt vendte han sig om. Refleksen i bakspejlet fik ham til at fryse på stedet. Der, siddende på bagsædet, var en skikkelse. En mørk skygge, næsten umulig at skelne i det uklare spejlbillede. Men det, der fik hans åndedræt til at stoppe, var øjnene. De samme lysende øjne, som han havde set ved vejkanten. De stirrede tilbage på ham. Tiden syntes at gå i stå. Lucas var lammet, ude af stand til at fjerne blikket fra bakspejlet. Den mørke skikkelse stirrede tilbage på ham med øjne, der syntes at lyse, som om månens lys strålede indefra og ud. Luften blev endnu tættere, kvalmende, og stilheden, der fulgte, var næsten øredøvende. Han kunne ikke bevæge sig, kunne ikke tænke klart. Alt, hvad han følte, var en primitiv frygt, instinktiv, som om hans overlevelse hang i en tynd tråd. Lucas' hænder rystede på rattet, og sved løb ned af hans pande. Hvert sekund, han blev siddende der med den skikkelse bag sig, føltes som en evighed. Han sind skreg på, at han skulle gøre noget, hvad som helst, for at undslippe situationen. Men hans krop adlød ikke. Frygten var så intens, at han føltes frosset i tiden, fanget af sin egen hjerne. I et øjeblik overvejede han, om det hele var virkeligt, eller om det bare var hans fantasi. Men de øjne, de skinnende øjne, der stirrede på ham, gjorde det klart, at det var alt for virkeligt. Terroren overvældede ham fuldstændigt, da han indså, at skikkelsen bevægede sig. Han kunne ikke se det tydeligt, men han kunne mærke, hvordan luften ændrede sig, som om en ondskabsfuld tilstedeværelse nærmede sig. Lucas vidste, at hvis han ikke handlede nu, kunne det være for sent. Endelig fandt han kræfterne til at reagere. Med en voldsom bevægelse rev han i førerdørens håndtag og skubbede den op med al sin kraft. Døren åbnede med en høj knirkende lyd, og den kolde natluft strømmede ind i bilen og ramte hans ansigt. Uden at se sig tilbage kastede han sig ud, snublede og faldt hårdt på den asfalterede vej. Smerten eksploderede i hans knæ og hænder, men han stoppede ikke. Frygten drev ham fremad. Hurtigt kom han på benene og kiggede tilbage på bilen. Den åbne dør gyngede let i vinden, og forlygterne blinkede stadig med ujævne mellemrum. Men indeni var der kun skygger. Skikkelsen på bagsædet var væk. Han tog et par skridt tilbage, usikker på, hvad han skulle gøre. Bilen lignede en sovende kæmpe foran ham, men han vidste, at noget var galt, noget der ikke kunne forklares rationelt. En bølge af fortvivlelse og forvirring skyllede ind over ham. Han var fanget på en øde vej, forfulgt af noget uforklarligt. Og værre, nu var han til fods. Den kraftige vind fik træerne omkring ham til at svinge voldsomt og kastede skræmmende skygger på vejen. Han så sig omkring, men der var ingen tegn på civilisation. Ikke engang en kilometersten. Alt virkede malplaceret, som om denne vej befandt sig i en alternativ virkelighed, et sted hvor de normale lov ikke galt. Mens han forsøgte at få vejret, hørte Lucas en lyd, der fik ham til at stoppe. Det var en latter, lav og fjern, men klart hørbar. Lyden gav genlyd på den øde vej, som om den kom fra alle retninger på én gang. Han vendte sig panisk rundt og forsøgte at finde ud af, hvor den kom fra, men der var ingen at se.
Med en rystende stemme mumlede han til sig selv, det her kan ikke ske. Lucas begyndte at gå væk fra bilen, uden at vide, hvor han var på vej hen, men vidste, at han skulle væk derfra. Men efter at have gået nogle meter, stoppede han igen. Latteren var tættere på nu. Lucas' hjerte galopperede, og han begyndte at løbe. Hans sko slog hårdt mod asfalten, mens han desperat forsøgte at slippe væk fra dette forbandede sted. Men jo mere han løb, desto mere syntes vejen at strække sig foran ham, som om der aldrig var en ende. Han kiggede bagud en gang, bare for at sikre sig, at skikkelsen ikke fulgte efter ham. Men hvad han så, fik hans blod til at fryse til is. Bilen, som før havde stået flere meter væk, var nu lige bag ham. Og motoren var tændt. Forlygterne var tændt og løste vejen op foran ham, men det, der virkelig skræmte ham, var motorens lyd. Han kunne høre bilen køre, motorens brummen, som om den ventede på ham. Lucas stoppede brat, ude af stand til at forstå, hvordan bilen havde bevæget sig, uden at han bemærkede det. Men før han kunne reagere, skete der noget endnu mere uhyggeligt. Passagerdøren åbnede sig langsomt, som om den inviterede Lucas til at vende tilbage. Han stod der, helt stille, stirrende på køretøjet. Den enkle handling, døren, der åbnede sig af sig selv, virkede som en uundgåelig invitation, en fatal tiltrækning, der kaldte ham tilbage til det sted, han lige var flygtet fra. Hans ben rystede, og hans sind kæmpede for at finde en rationel forklaring, men det var nytteløst. Intet gav mening. Alt føltes som en stor fælde, et grusomt spil, som denne vej eller hvad end, der boede her, spillede med ham. Lucas vidste, at han ikke kunne vende tilbage til bilen. Han nægtede at træde ind i det forbandede køretøj igen. Men så lød en velkendt stemme i luften. Lucas. Han frøs, blodet forsvandt fra hans ansigt. Stemmen var klar, rolig, men fyldt med en mærkelig autoritet. Og han genkendte den straks. Det var hans fars stemme. Men hans far var død. Lucas vendte sig langsomt om, hans sind kæmpede for at forstå, hvad der skete. Bilen stod stadig der, med døren åben og forlygterne, der lyste vejen op. Vinden susede omkring ham, men nu, blandet med vindens lyd, kunne han høre sin fars stemme igen, denne gang stærkere. Lucas kom ind i bilen. Frygten, der havde opslugt ham, begyndte langsomt at forvandle sig til en blanding af forvirring og en underlig håb. Hvordan kunne den stemme være ægte? Hvordan kunne hans far kommunikere med ham, midt på en øde og forbandet vej? Alt i Lucas skreg, at han skulle løbe væk fra bilen så hurtigt som muligt. Men stemmen, den stemme kaldte ham tilbage, vækkede minder, som han ikke kunne ignorere. Sidste gang han hørte sin fars stemme, var på hospitalet, få øjeblikke før hans død. Lucas havde aldrig fået chancen for at sige ordentligt farvel. Han havde aldrig formået at afslutte de ting, der var usagt mellem dem. Og nu, der midt i nattens mørke, virkede muligheden for at høre sin far endnu en gang næsten uimodståelig. Han stod stille, kroppen spændt, fødderne fastlåst på jorden, mens han kæmpede mod impulsen til at svare sin fars kald. Så sagde hans far, Lucas, hvorfor tager det så lang tid? Kom ind i bilen, min søn. Jeg er her for at beskytte dig. Ordene genlød i luften som et ekko, dybt i hans sind. De havde en trøstende, velkendt tone, noget han ikke havde følt i årevis. Alligevel slog hans hjerte stadig hurtigt, en advarsel om, at noget var frygteligt galt. Tilstedeværelsen af den mørke skikkelse på bagsædet, de blinkende forlygter, dørene, der åbnede af sig selv, alt skreg far. Men hans fars stemme var anderledes, der var noget ved den, som Lucas ikke kunne ignorere. Han tog et tøvende skridt mod bilen. Motoren var stadig tændt, brummede lavmælt, som om den tålmodigt ventede på ham. Passagerdøren, åben, virkede som en direkte invitation. Lucas forsøgte at rationalisere det. Måske var det hele bare et mareridt, en illusion skabt af hans udmattede sind og et hjerte, der stadig var såret af tabet af hans far. Måske skulle han bare træde ind i bilen og afslutte det hele. Men inderst inde vidste han, at det ikke var så simpelt. Da hans fingre rørte ved passagerdørens håndtag, løb en bølge af kuldegysninger gennem hans krop. Det var som om selve metallet var ladet med en ond energi. Han tøvede igen, men stemmen drev ham frem. Jeg er her, Lucas.
Kom med mig. Han lukkede øjnene et øjeblik og trak vejret dybt. Den kolde natluft fyldte hans lunger, gav ham en mærkelig følelse af lettelse, men også af overhængende fare. Han stod over for et afgørende valg. At træde ind i bilen betød at overgive sig til denne mystiske tilstedeværelse, hvad enten det virkelig var hans far eller noget langt mere dystert. At blive ude betød derimod at fortsætte med at vandre på den ensomme vej uden nogen garanti for at overleve til morgen. Lucas åbnede øjnene og stirrede ind i bilen. Bagsædet var indhyllet i skygger, men han vidste, at noget eller nogen stadig var der, ventede. Han kunne mærke tilstedeværelsen, selvom han ikke kunne se den tydeligt. Minderne om hans far, blandet med skrækken i det øjeblik, skabte en følelsesmæssig forvirring, der næsten kvællede ham. Han tog et skridt tilbage, langsomt væk fra den åbne dør. Lucas, stoler du ikke på mig? Stemmen, nu med et svagt anklagende tonefald, skar igennem luften som en skarp kniv. Hans hjerte sprang et slag over. Han spekulerede på, om det havde været tåbeligt at tro, at han kunne ignorere et så personligt kald. Men før han kunne reagere, skete der noget uventet. Pludselig kom en voldsom vindstød og slog mod bilen, næsten væltede Lucas fra hans sted. Træerne langs vejen begyndte at ryste voldsomt, deres grene knækkede som om de skulle bryde når som helst. Midt i kaoset hørte han en anden lyd. Det var ikke vinden, ikke bilens motor. Det var noget dybere, mere råt. Et skrig. Skarpt og desperat. Lucas drejede sig brat rundt og forsøgte at lokalisere, hvor lyden kom fra. Men der var intet. Kun mørket og vindens hylende susen. Vejen, som før havde virket tom, begyndte nu at pulsere med en mærkelig energi, som om den var levende. Han kiggede tilbage på bilen og så noget, der fik hans hjerte til at stoppe. Skikkelsen på bagsædet, som før havde været stille og skjult i skyggerne, var nu tydeligt synlig. Og det var ikke hans far. Væsenets øjne glødede overnaturligt, som om de var tændt af en indre flamme. Dets ansigt, fordrejet og næsten ukendeligt, var præget af et grotesk smil, et udtryk af ren ondskab. Den lænede sig let frem, som om den ville stige ud af bilen og nærme sig Lucas. Du kan ikke undslippe, Lucas. Stemmen, der kom fra skikkelsens læber, var en forstyrrende blanding af hans fars stemme og noget langt mere ildevarslende, noget der syntes at komme fra et meget mørkere sted. Lucas følte panikken stige igen, som en overvældende bølge. Han kunne ikke blive der. Han måtte løbe. Uden at tænke 2 gange, drejede han rundt og satte i løb ned ad vejen, løb så hurtigt hans ben kunne bære ham. Vinden piskede stadig mod hans ansigt, og lyden af skrigene steg bag ham. Uanset hvor meget han løb, kunne han ikke slippe følelsen af at blive forfulgt. For hvert skridt syntes væsenets tilstedeværelse, eller hvad det nu var, at komme nærmere. Vejen foran ham, som før havde virket uendelig, begyndte nu at ændre sig. Forlygterne blinkede voldsomt i det fjerne, og asfalten syntes at strække sig på en mærkelig måde, som om den bevægede sig under hans fødder. Alt omkring Lucas begyndte at blive forvrænget. Virkeligheden var ved at smuldre for hans øjne. Han vidste, at han på en eller anden måde skulle finde en udvej. At løbe ville ikke være nok. Væsenet, den ting, der havde hans fars stemme, var ikke kun bag ham. Det var inde i ham, rodet med hans minder, hans dybeste frygt. Lucas begyndte at forstå, at vejen, han løb på, ikke bare var en almindelig vej. Det var en manifestation af hans eget sind, et mareridt, som han var nødt til at vågne op fra. Men hvordan? Mens han løb, begyndte hans syn at mørkne. Verden omkring ham virkede som om den var ved at smuldre, og Lucas følte, at hans kræfter begyndte at forsvinde. Hans fødder blev tunge, og luften blev tykkere ved hver indånding. Frygten var overvældende. Han vidste, at han var på randen af enden. Og så hørte han den igen. Sin fars stemme. Men denne gang kom den ikke bagfra. Den kom inde fra hans eget sind. Lucas' rejse af den vej, fyldt med mysterier og psykiske rædsler, var mere end blot en overnaturlig oplevelse. Det var en repræsentation af sorg, anger og nødvendigheden af at konfrontere det, vi undgår i vores liv. Vejen uden tilbagevenden var ikke bogstavelig, men symbolsk en metafor for de mentale stier, han havde fulgt efter sin fars død. I sidste ende var det, der syntes at være en kamp mod ydre kræfter,
i virkeligheden en indre kamp. Han så på vejen var en refleksion af hans egne uforløste følelser. Skyggerne, der fulgte ham, den forvrængede radio, skikkelsen på bagsædet, alt var en manifestation af hans eget sind, der forsøgte at tvinge ham til at konfrontere sine dybeste frygter. Lucas fandt endelig fred ved at acceptere tabet og efterlade den benægtelse, der havde holdt ham fanget. Og ved at gøre det, befriede han sig selv fra vejen uden tilbagevenden og åbnede op for en ny begyndelse. Livets vej synes nogle gange mørk og uendelig. Men den sande mørke ligger ikke omkring os, men inden i os. Når vi står over for det, kan vi endelig finde lyset og vejen frem.